Viseren er som et ternet skakbræt i skiftevis mørk og lys. Og duften af nybagt kage og brød strømmer ud fra batteriet. Her bliver gaden lige lidt bredere. Lidt længere nede står vandkunsten. De sidste mange gange, jeg har gået forbi muren, rendte vandet ikke ned ad den, og i dag ingen undtagelse. Jeg går op på kanten af springvandet. Det bliver man aldrig for stor til. Hvorfor mon? Er det fordi, jeg bare elsker udfordringer, eller er det en gammel vane? Jeg går videre, hen over en af de tre kunstcirkler. Den første kaldt Odins øje, nummer to, som jeg netop nu går over, hedder Livets Kilde, og den sidste har navnet Jesus Hånd. Jeg går et par skridt mere og kommer stille og roligt længere ned og længere ned gennem byen. Jeg stopper op, da jeg når Kvinde på Kærre, eller Marne og Vogn. Det er en bitte lille skulptur, og kiloprisen må være højere end på safran. Når man går ude foran arresten, kan man se skiltet, hvorpå der står Nørregade. Hvis man drejer sig 180 grader, hænger der et skilt, hvorpå der står nummer 26. Da jeg var lille, ville jeg ned i Fætter B'er, hver gang jeg var nede i byen med mor og far. De fleste gange kiggede jeg bare ned mellem hylderne. Hver gang jeg var dernede, tækkede jeg som en lille hund ved bordet om at få et lille stykke legetøj med hjem. Det skete også en gang imellem. Som sagt, så samlede jeg jo på små minifigurer. Det var bare nogle figurer, som efterlignede skuespillerne i Star Wars-filmene og Harry Potter-filmene. Det kildede helt i maven, når man var på vej hjem med sin lille Fætter B'er-pose. Det bedste af det hele var, når man kom hjem og skulle pakke sin lille plastikkasse op. Jeg kan huske, en gang jeg købte en pakke med 7 Harry Potter-figurer. De havde alle sammen tryllestav og en kost, som de kunne flyve på med i pakken. Hvorfor kalder man vandkunsten i Holstebro for grædemuren? Det lyder trist, men det er historien bag muren også. Planen var i starten, at der skulle være 3 mure, men kommunen syntes, det ville blive for dyrt, så der blev kun bygget denne ene mur, som blev indviet den 6. juni 1974. Hvorfor syntes kommunen ikke, at det var en god idé at bygge de 2 andre mure? Holstebro har trods alt en masse andre kunstværker rundt omkring i byen. Mange af de kunstværker har også været dyre at lave og købe. Det eneste, jeg har brugt kunsten til, er at tegne det, hvilket jeg også har gjort rigtig mange gange. Det er nemlig sådan, at jeg har været med min klasse nede i byen og tegnet kunsten. Dengang var jeg omkring 8 år, så det blev selvfølgelig rigtig godt. Eller ikke. Der husker jeg tydeligt, jeg havde den tur, for vi blev delt op i 2 hold, og alle mine veninder var på det andet hold. Så gik jeg altså rundt nede i byen og tegnede kunst sammen med andre 8-årige børn, jeg ikke rigtig ville snakke med. Måske er det derfor, jeg ikke kan lide kunsten i dag.
Jeg har normalt intet imod kunst, og vil gerne bruge min tid på at kigge på det. Men der er noget ved det kunst, vi har nede i byen, som jeg ikke kan lide. Jeg er selv meget kunstnerisk og synes derfor, at kunsten er fedt. Men jeg synes ikke, at så meget kunst passer til en lille by som Holstebro. Jeg synes fx, at Barcelona er en mega fed by, og der er jo utrolig meget kunst der. Da jeg selv var der, kiggede jeg næsten kun på kunst. Jeg trådte ind i kviklet, sommerfuglen og rumlede i maven. Jeg følte, det var et dejligt sted at være. Jeg trådte ind og gik skråt over mod venstre. Toilettet lå nemlig der. Jeg skulle hele mig op på toilet. Da jeg kom ud på toilettet, var det gjort rent som sædvanligt. Hvem gør rent her? Jeg har altid undret mig over det. Rent så det ud, altid når jeg var i kviklet. Men denne gang så der fantastisk ud. Jeg havde aldrig troet, at der kunne blive så rent. Det var som om, at der var kommet en fe, og havde forvandlet det hele til paradis. Jeg tror selv, at dronningen ville spise spaghetti i gulvet, eller hvad man nu siger. Efter mit toiletbesøg valgte jeg at tage en tur ned og kigge på det store udvalg. De havde alt fra rosiner til cykler. Jeg gik ned i højre hjørne af butikken og fandt mig en cola. Jeg tog den op og betalte den ved kassen.